Hi guys, and welcome back to the channel, and good morning from Cape Town, South Africa. South Africa. It's been a while since our last video, and there are a couple of reasons for that, but we're back now with a new video series, and for the next 6 weeks we will be exploring this beautiful country from Cape Town to the east, to the north, and hopefully we'll see a lot of interesting sights and nature and places. Animals! Yeah, but we have one big announcement, and that is that we will continue the blog. The blog. Yes. In Danish. In Danish. There are a couple of reasons for that. Maybe we can go into that a little bit later. We do hope that you will stay with us and will keep watching. Hopefully YouTube can auto translate to English. Mm. We'll see. Yeah. So we hope you still follow us. Yeah. It would be awesome. And follow our adventures. If not, thank you so much for the journey up until now. Thank you for all the views, all the comments, all the love that we receive from you guys. I think that's it. Yeah. Let's do it in Danish. Som sagt, så er vi i Sydafrika de næste 6 uger, og det bliver bare mega spændende. Det er tidligt lørdag morgen, og vi ankom i går. Kom frem til vores lejlighed, den kan vi vise jer lidt senere. Fik lige sovet lidt, fik bestilt noget takeaway. Men i dag, der skal vi ud på tur. Ja, vi skal ud på tur. Du har planlagt noget? Ja, det har jeg. Ja. Jamen, selvfølgelig skal vi bruge vores søndag på at komme ud og opleve Sydafrikas vinmarker, eller vindistrikter. Så ja, så det er jo selvfølgelig det første, man gør, når man er landet i Sydafrika. Så, så vi er tidligt ude for at fange vores, jamen hvad er det? Bus, tram, eller noget? Et eller andet, ja. Så nu får vi se, hvordan dagen forløber. Så det bliver super spændende. Ja. Så har vi billetterne klar, så lad os komme afsted. Så vi har kørt 45 minutter fra Cape Town herop til det her French Chuk station, hvor vi så skal med vores tram. Og det har vi så billetter til, så nu er vi lige lidt nervøse, fordi vi skal lige nå den her. Complimentary wine, so please take note, this wine will only be poured one time. This wine is all the way from Allée Bleue Wine Estate, which also means Avenue of Blue in France. So the wine we're pouring you is a Shiraz Rosé 2022. It's an award-winning rosé. So cheers everybody, please do enjoy it. So the wine we poured 9:35 in the morning, we call this a breakfast for champions. Det er altid godt at starte med vin på top mave. Klokken 9:30 om morgenen. Vi er kommet ud til det første wine house et eller andet. Og først så skulle vi lige med sådan en lille bus her. Den var meget hyggelig. Det er sådan en lille tram bus. Så vi har stadig ikke fået noget morgenmad. Vi har fået en lille smule vin. Og nu tror jeg lige, vi vil gå ind og se i deres foodmarked, om ikke vi lige kan få lidt i maven først, inden vi begynder på vores wine tasting. Så lad os lige gå ind og kigge. Vi er i den dal, der hedder Franschhoek, så
som vi nok på hollandsk oversættes til stedet, hvor franskmænd kom. Ja. Så nok. Og det er kun et af mange, mange vindistrikter i Sydafrika. Nogle kender måske Stellenbosch. Det har vi i hvert fald læst om, inden vi kom hertil. Men det var også det eneste, vi kendte. Det er desværre ikke på vores rute i dag. Nej. Så. Ganske kort om sådan vin i Sydafrika, så har vi lært, at de første vinstokke blev bragt hertil af hollændere i omkring 1650. Mm-hmm. Og det gør faktisk Sydafrika til et af de ældste sådan vinlande uden for Europa. Og det var i slutningen af 1650'erne, man fik den første høst. Og har jeg virkelig flot. Vinrankerne ser en lille smule tomme ud, eller faktisk ret meget tomme. Men det er faktisk, fordi vi er her i september måned. Det er det ikke engang. Det er slutningen af august. I har selvfølgelig lækker sommervejr derhjemme, men hernede i Cape Town, så er de faktisk lige på vej ud over vintergrænsen og ind i foråret. Så derfor er der ret tomt her. Der er lige nogle små blade hist og pist, der er ved at komme, ligesom derhjemme, når foråret er på vej. Vi har fået lidt croissanter, og Kenneth har stadig sin kaffe, men vi er her selvfølgelig for det der wine tasting, så vi må nok hellere op og smage deres vine. Okay, vi har lige sat os, og vi fik leveret denne her wine menu. Og vi fik leveret en hel masse instrukser på, hvordan vi kunne wine taste en hel masse af deres vine her. Jeg forstår ikke halvdelen af det, men det er også fint nok. Jeg tror, Kenneth blev inspireret til, at vi skulle smage to vine hver. Jeg synes, det er lidt tidligt klokken 10:30 om morgenen her, men vi er vel på en wine tasting tur, og nu kommer vores vine. Blink. Jeg kan ikke huske, hvad de forskellige vine hedder, men hvidvin til os. Det skal nok blive en spændende dag. Vi er på. Det er en tur, som vi har fundet med Get Your Guide, og vi efterlader lige et link nede i descriptions, som det hedder. Jeg tror, vi betalte omkring 460 kroner for os begge to. Det er så kun turen med trampen her, som kun er nogle af stederne. Der kommer en bus senere på andre steder. Men ja, 460, og så skal vi jo så betale noget, når vi er ude ved de der winelands, eller hvad hedder de? Estates. Ja, et eller andet. Vingård. De hedder vingård. Vi landede ved en ny vingård. Vi skal vinde og smage, hvad de har. Vi er kommet til det her Boschendal. Den her vingård her. Og jeg troede ligesom, man skulle bestille ud fra det her menukort her.
og jeg valgte selvfølgelig den her Chardonnay Pinot Noir, fordi der var white chocolate. Og så sagde damen pænt, du skal ligesom smage alle de her 5-6 stykker. Så det må jeg jo gøre. Nå, men vi har fået listen, og det er 5 stykker chokolader. Lemon peel, ja. Så er der noget raspberry. Så er der noget raspberry ganache, noget apple ganache, and white chocolate. Noget pepper ganache, and cherry compote. Og så er der selvfølgelig vinene, der hører til. Altså, jeg er til hvid chokolade, så skal man ikke smage chokoladen først? Lemon peel. Lemon peel. How are you? Oh, very well, thank you. Welcome, guys. Yes. Vi skal nok give en overview på det hele, men jeg tror, det er godt. Ej, det her, det er faktisk den, jeg faktisk bestilte. Den ene, jeg ville bestille. Og den er virkelig god. Du skal have den anden halvdel. Her. Vi har nemlig kun bestilt en, for vi kan jo ikke drikke alt det der. Og den går med den her. Chardonnay Pinot Noir. Åh, det er godt. Og det er mums. Så her er vi også ude i en hvid belgisk chokolade med noget peberganache. Rigtig fint. Det ligner lakrids. Ja, det gør faktisk. Den er også god. Dejlig fyldig. Ja. Det er lidt mærkeligt. Det ligner lakrids. Og min hjerne tænker lakrids. Men det var overhovedet ikke lakrids. Mush. Mush. No, thank you. De smagte simpelthen så godt, og det chokolade var helt eminent. Så vi kom faktisk til at bruge 2 timer her på Boschendal Vingård. Som faktisk er et af de største vingårde her i, hvad hedder det? Franschhoek. Ja, det er de. Nu går vi lidt og venter på, at bussen vil tage os tilbage til sporvognen, så vi kan komme videre. Men det betyder faktisk, at fordi vi har brugt 2 timer her, så misser vi et stop. Eller det vil sige, der er 10 stop på ruten. Og normalt kan man tage 5 stop, hvis man er der cirka en times tid. Nu kan vi kun tage 4. Så man er. Sådan er det. Vi er nu fremme på Allée Bleue, som er den blå allé på fransk. Og vi har gået med en estate tasting, som er 5 forskellige vine. En rosé, som vi lige er gået i gang med her. 2 hvide og 2 røde. Jeg glæder mig lidt til at smage den her Pinotage, som er ret unik for Sydafrika. Den findes vist kun her, har jeg læst. Så den glæder mig lidt til. Når man sådan er på tur, på vintur, så behøver man altså mad i maven. Så vi bestilte lige en lille lasagne her. Der er ikke noget fint sydafrikansk over det. Det er bare en lasagne. Så kan det her.
Så fik vi serveret et glas Pinotage, som er unik for Sydafrika. Universitetet i Stellenbosch har selv, kan man sige, skabt den her af to andre druer. Og den er bare super lækker. Det er synd, at du ikke kan se, hvordan den smager. Den er virkelig god. Vi er stået af med det sidste sted, vi kan nå på denne her tur her. Så det hedder... Patine. Eller sådan noget lige. Ja. Så nu har vi cirka 55 minutter til at nå det sidste wine tasting. Så lad os se, hvad de kan tilbyde. Nyt sted og nye vine. Ja, den tror jeg er din. Skal bytte? Så holder jeg mig til den her, tror jeg. Much better. Det her er de sidste to vine, vi skal smage på den her tur. Det ene, det er en Chardonnay, og den sidste er en rødvin, som er en Cabernet Sauvignon. Og den er rigtig god, synes jeg. Mangler bare en rigtig god, kæmpe stor bøf. Det var en super lækker start på Sydafrika-rejse. Der findes vel ikke nogen bedre måde at sige velkommen til, end ved en 8-10-12 glas vin. Ej, så meget har vi ikke fået. Super, super smukt område. Der var godt nok styr på logistikken. Altså, der er en meget kompliceret tidstabel om alle de muligheder og alle de vingårde, man kan besøge. Ja, og vi var meget forvirrede lige i starten, hvordan vi skulle nå 4-5 stykker af dem. Ja. Men de har faktisk styr på det. Ja. Og de fortæller, hvad tid man skal være der, hvad tid man skal gå igen, og alle de ting, så det er meget fint. Ja. Og nu bliver vi hentet lige om lidt af den sidste bus, som fører os tilbage til den transitbus, der kører os tilbage til havnefronten. Ja. Og derfra tilbage til Long Street, som ligger tæt på vores lejlighed. Men vi slutter vist her.